Mit hjerte, det banker. Det springer næsten ud af min krop. Jeg føler, som om jeg er ved at få et hjertestop. Jeg træder ind ad døren med et smil på læben, men indeni er jeg ved at tabe. Jeg taber min mund, da jeg ser et rum, så stort som et hus. Efter 3 uger har vi lus. Fællesskab er splid. Det kan bare blive ved. Vi styrker et bånd. Alle os bliver til én ånd. Vi danner grupper og sukker, for i matematiktimen er vi ved at tage en dukkert. Vi dykker ned mod dybet, ned i forståelsen. Vi lærer hinanden fra hinanden, men aldrig nok til at gå for forstanden. Crushes og likes, og alle piger træder ind i deres sorte tights. Vi ligner hinanden. Ingen skiller sig ud. Der er ingen forskel på, hvordan vi ser ud. Ingen ved, hvad der kommer til at ske her på 1718 SG.